Til dig og dig, som vågner om natten med underlige tanker, der løber gennem hovedet. Har du også set folk i avisen, før du blev bekymret for dem? Og plaprede løs, mens andres munde var lukket med de der julesegl. Om de mennesker, du kendte, du lige havde læst i avisen, som du ikke kunne komme i kontakt med.